For første gang i Masterchef Danmark, der bringer vi guldnålen i spil. Den er min. Og tiden, den starter nu. Hvad synes du om kød? Det er en stor klump tatar. Jeg keder mig til det. Det er sådan en form for hipster. Hipster, mamma. Du fyrer bare op for nitrogenen, så må det briste eller bære. Kaster jeg ud i noget mere. Jeg synes, I har en rød tråd. I har gjort nogle rigtig kløgtige valg. Sidst vi alle var samlet, var vi jo 46. Nu er vi 18. Det er da rart at se, at feltet snæver lidt ind. Det er dejligt at se, hvem der er tilbage i konkurrencen. Nu har vi jo været skilt ad siden vores træningsuge. Jeg er slet ikke i tvivl om, at niveauet er steget endnu mere nu. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig hårdt. Velkommen tilbage i køkkenet. I står 18 madtalenter foran os. Og det gør jo, fordi at I er klaret igennem både audition, træningslejr og de indledende uger. Jeg havde overhovedet ikke regnet med at stå her nu. Så det er det vildeste og den fedeste oplevelse. Og I kæmper om det samme, som da vi så jer første gang. Masterchef-trofæet. De 100.000 kroner. Titlen som Masterchef 2020. Jeg håber selvfølgelig, at jeg når hele vejen i Masterchef, men det var hårde konkurrenter. Vi har planlagt en spændende og krævende og anderledes uge til jer. Jeg tror, de har fundet på et eller andet sindssygt tæt. For første gang i Masterchef Danmark, der bringer vi nemlig guldnålen i spil. Guldnål alligevel. Det ser festligt ud. Guldnålen udløser immunitet til den, der bærer. Det er jo en sindssyg fordel at have med sig længere hen i konkurrencen. I løbet af den her uge, der skal I kæmpe om at vinde den her. Jeg skal bare kæmpe med næb og klør. Den er min. Den af jer, der bærer guldnålen ind i kvartfinalerne og semifinalerne, får mulighed for, skulle man ende i en eliminering, og købe sig immunitet med den her nål. Jeg tror, at guldnålen kan blive helt vildt afgørende. Jeg tror virkelig, det vil være en kæmpe ting at have den guldnål. Og vi har flere gode nyheder til jer, fordi i dag er der ingen, der skal forlade Masterchef. I stedet så kæmper I alle sammen om at kvalificere jer til på torsdag, hvor den endelige kamp om guldnålen, den skal stå. Og vi har forberedt 3 runder af 30 minutter, hvor 3 par skal møde hinanden i hver runde. Jeg elsker parkonkurrencer. Det er mega fedt. Parudfordringer er ikke lige min ting. Vinderparret mødes så i dagens 4. og sidste konkurrence, hvor de 4 bedste aspiranter går direkte videre til på torsdag og den endelige kamp om guldnålen. Og som symbol på, at man har vundet, der får man altså lov til at iføre sig et sort forklæde resten af ugen. De 14 resterende af jer, I skal så mødes i køkkenet igen i morgen eller i overmorgen, hvor I igen har muligheden for at kvalificere jer til på torsdag. Kasper, Milke og jeg, vi er hver afsender på en af dagens konkurrencer. Vi bestemmer, hvad der skal laves. Vi bestemmer, hvem der skal i køkkenet. Og vi bestemmer, hvem der skal arbejde i par sammen. Det er fedt, dommerne har sat holdene. Det synes jeg er genialt. Det ved, hvad vi kan. Min konkurrence, mine valg. Nina og Nana, I er på rødt hold. Ja, tak. Yes! Fedt! Det her, det bliver skide godt. Nina og Nana. Det lyder godt, ikke? Nana! Nina team. Nina! Emil og Sjælle, I er grønt hold. Jeg har ikke set Emil i køkkenet før, fordi vi ikke har været på uge sammen. Jeg har heller ikke snakket så meget med ham, men jeg tror, han er super dygtig. Det er fedt, jeg skal prøve Michelle. Jeg er ret overbevist om, hun er god i det søde køkken, og det der jeg er lidt svag. Og der er et blåt hold også. Morten og Natasha. Jeg kender ikke Natasha særlig godt. Umiddelbart virker hun sød og rar, stille og rolig, så det tænker jeg nok skal gå. De resterende 12 af jer, I må gerne tage plads op på balkongen. Skal vi ikke få afslået, hvad I skal arbejde med? Yes. Okay. Steak. Jeg synes, det er sygt træls. Jeg synes, den ser stor ud, den bøf der. Der er kapers, så er spidskål, og så er der 120 dages krogmodnet oksekotelet. Godt, jeg har en makker. Jeres opgave er altså at kreere en helt fantastisk ret ud fra de her råvarer, som jeg har givet jer. Udover Kaspers 3 råvarer, så har vi et lækkert råvarebord. Så derfor er spisekammeret lukket. I har 30 minutter til jeres rådighed. 30 minutter, hvis der skal steges en bøf i den størrelse. Det kunne godt blive et problem. Tiden starter nu. I kunne jo lave den der. Ja. Og så med noget løg og skalotteløg. Kunne du godt tage kødet? Jeg tager kød. Okay, super. Jeg skal kæbersmørsauce og sådan noget, ikke? Jeg tager bænk, og så noget brændt spidskål. Ja, det er sådan noget. Hvad skal jeg? Brune smør med noget kapers. Ja.
Og så prøver jeg at lave den der scalotteløg kompot. Vi tager sådan en med, og så ser vi, hvad der sker. Jeg er nervøs for med den bøf der, fordi den er så gigantisk stor. Den skal hurtigt over. Ej, man er helt bange for at skære Ja, det kød der. Nu spiller vi det. Nu gør vi gør det. Det, de skal bruge noget tid på at få gjort ordentligt, det er det her kød. Det er 120 dage grovmod. Det vil sige, det agerer på en lidt anden måde, end så meget andet kød gør. Man skal være lidt mere opmærksom på det. Man gør det på 2 måder. Altså, man kan stege det i princippet på panden. Kan man sagtens stege det færdigt. Så skal man holde en bestemt temperatur, 8-9 minutter på hver side, så lader det hvile. Man kan altså også vælge at sætte den i ovnen, når man har brunet den af. Det kan også godt lade sig gøre noget. Men det er noget kød, og hvis de giver det for hård varme for længe, så bliver det simpelthen altså helt tørt ude i siderne, ikke? Og så helt næsten koldt i midten. Fordi at tørstofniveauet i så modne kød er relativt højt i forhold til det, du køber i køledisken. De er jo vant til at få noget kød, der næsten er helt frisklagt. Det er masser af vand. Det vil sige, når du steger det, så har du også vandet til at næsten koge ind i kødet. Sådan noget kød der skal også serveres relativt rødt. Ja, det skal det. Det må altså ikke blive overstegt. Det kan det ikke tåle. Halv af det her. Jeg synes det. Så her. Ja, det er helt blasfemi at skære sådan en bøf i. Ja. Skal vi gøre det? Ja, okay, vi gør det. Vi skal have vores bøf ud i en dejlig, fin terning, som ligesom skal være vores hovedelement i retten. Jeg trimmer lige det mest modnede af det her fedt af. Det er ikke kendt lige lækkert at spise. Vi vil stege den her bøf på ben, så laver vi noget spidskål på panden, som vi damper lidt også. Ja. Og så brun smør med kapers og en løgkompot. Vi skal lave noget brændt spidskål med en kabersmørsauce til. Og så laver vi en god stik bøf. Jeg får ansvarskød. Yep. Lad os se på den bag her. Ja. Vi bliver nødt til at skære den. Jeg skulle have den 100 på dine installer. Det æder med en motherfucker stykke. Altså, hvad er det, der skal ske med den? Planen med kødet er, at vi lige får skåret benet af, så vi kan få den skåret lidt mindre, så den kan nå at blive færdig her. Planen med kødet er at få fedtkanten brunet godt af, så skal der selvfølgelig være en ordentlig stegeskov. Og så vil vi godt have noget smør, timian, hvidløg på. Det ser rigtig lækkert ud der. Er det for tidligt at bøf over? Ja, det tror jeg. Er det ikke det? Vent lige 5 minutter eller sådan. Jeg putter den her ved sovs også. Det må det ikke. Altså, det æder med et stykke kød, man bare har lyst til at hapse, ikke? Det er for vildt at få lov til at arbejde med det kød her. Altså, jeg vil aldrig stå med det derhjemme. Så glad for, at det ikke mig, der skal lave det der kød. Ja, man kan næsten kun fuck op, ikke? Har vi en plan, Emil, eller er vi helt forvirret? Jeg tror det er okay. Vi er faktisk helt vildt meget i tvivl, om vi overhovedet skal lave den her sauce. Er fuldstændig... Men så får vi smagt på den her hønsefong, og tænker... Den smager godt. Det smager fint. Halløj! Hej med Der er røg i køkkenet. Simpelthen. Ja, det er det. Har I prøvet at lave sådan noget kød, der har modnet så længe før? Nej. Er der lidt ærefrygt over at stå med sådan et stykke kød der? Ja, og røg. Har du tænkt dig at starte færdigt på panden, eller vil du have det i ovnen en tur? Jeg har tænkt egentlig at stege det færdigt på panden. Ja. Så, Har du tid til det, morgen? Ja, det håber jeg lidt. Jeg er godt klar over, at tiden kan man faktisk, så jeg får tændt ovnen også. Held og lykke. Tak. En gang i bøffen herovre. Ja. Er det okay? Sådan der. Og så dækker jeg den til. Jamen, nu prøver vi at smide på og se, om vi kan få noget af det her fedt til sådan at smelte lidt. Og så skal det gerne steges rødt. Jeg er matematiklærer. Jeg ved, en terning har 6 sider. Så den skal jo steges på 6 sider, den her kære bøf her. Og den skal bare have godt med varme på alle sider. Ja. Lige sovse selv lidt smør. Halløj? Vi Var det den bøf, vi gav jer? Ja. Ja. Hold da op. Den er blevet til hvad? Til 2 lækre stykker. 2 lækre stykker? Ja. Det sker det. Sådan har jeg sgu aldrig set dem lavet før. Hvorfor skærer I den ud sådan der? Den er stor. Ja. Fylder meget på flækken, så... Og så hvad gør I så? Så steger I dem så gyldne på alle sider, og... Ja. Hård varme på alle 6 sider. Ja, terningen. Hvad er det, den store klods, du så har oppe i den lille gryde? Ja, det er benet, noget af det, vi skåret fra, som ligger lige steget lidt af, og så hælder vi noget fong på, og så bliver det forhåbentlig til en sauce. Og der kan man jo sige, at tit så har jeg det jo sådan, at jo større fladen er, jo hurtigere går det. Det kan du selvfølgelig have ret i, egentlig, nu du lige står der. Jo. Jeg tænker, manden har ret. Det skal op på en pande. Ja, det er jo noget af det første, man lærer i Masterchef-køkkenet. Store overflader, når man skal koge ting ind. Hvordan bliver saucen? Den bliver god. Jamen, I ved vel allerede nu, at det meningen, I skal have en mørk sauce, eller en lys sauce, eller En smagsfuld sovs. en smagsfuld sauce. Ja.
Jeg tror, skal vi ikke bare sige, at vi glæder os? Jo, det gør Ja. Vi er også spændte. Ikke? Det ser meget godt ud, eller hvad? Er det lækkert med det der røde? Det er ikke på? fedt. Er der på ben? Ja. Skal vi skære det der af? Ja, det kan man selv på. Okay. Altså, jeg kan godt lide det, når det er lidt varmt. Altså, Det er fint. Ja, spidskålen, den har bare fået lov til at hygge sig med køkkenrulle ovenpå, så den kan dampe og stege nedenunder. Er det okay? Det må ikke være mere. Jeg skal altså den der af. Det tager jeg lige om. Det skal gerne være en lille smule rødt. Det har vi noget sindssygt lækker kød, så det vil være for sindssygt. Og Så stege det helt ramt. Fuck, vi bliver slagtet. Jeg behøver ikke dræbe den 2 gange. Det kunne være rigtig fint, hvis jeg kan undgå det. Ja. Jamen, jeg skifter panden egentlig, fordi jeg er nervøs for, om smøret bliver brændt. Når det står i ovnen. Jeg vælger at smide bøffen i ovnen for at få den gjort færdig. Skal vi have sigtet den der sovs, så man tager den i smør? Ja. Ej, prøv lige at se, hvor smukt det der var. Satan. Kære venner, halvdelen af tiden er gået. I har 15 minutter tilbage. Ja, tak. Hvad synes du om kød? Skal vi prøve at skære den der? Det skal være, tror jeg, nu, hvis nu den er. Vi skærer vores backup-bøf over, og Den er sådan rimelig grå. det er en stor klump tatar. Ej, jeg har bare ikke givet for meget. Det aller værste, der kan ske lige nu, det er, at jeg serverer et stykke kød, der er fuldstændig gråt. Jeg tror, den er meget rød. Det bliver stille bøn. I har gjort nogle rigtig kløgtige vand.